Du vil gerne være en helt som Barley. Vupti-du. Jeg har trænet mange knægte, der så ud som du gør nu. Hver en har været kropumulig. Skvat. Uden kraft og kilojoule. De år, de var tunge. Så når Zeus' unge beder om at blive uddannet hos mig, er svaret blot et ord. Okay. Du vil altså godt. Du vinder. Du vil ikke fortryde det, Phil. I Gud. Hvornår begynder vi? Kan vi begynde nu? Til en dag. Jeg har dog et ringe håb, og måske en dag at finde en fyr, som ikke er et nederlag. Som kan vinde priser, som ikke vil give sig, som rammer præciser, men nej! Du giver mig kulder! Jeg er gået på efterløn, blevet træt og doven. Tilfreds med et landligt liv og lidt sol fra oven. Men jeg tror, du har brug for en slags eksekutor. Lidt fede fiduser og pas på min nervesår. Jeg har et sidste håb, og det håb er dig. Selvom du ikke just er en drøm for mig. Jeg har været træner for fjolser og flops. Du er mit sidste håb, så du skal til tops. Regel nummer 6. Når du skal redde en dame, så vær forsigtig med hende. Nej! Regel nummer 95, knægt. Koncentrer dig. Regel nummer 96. Sigt! Er man sart og forkaldt smart, så er man bare et nokkefor. Glem du alt det vrøvl og vås, så står på gamle potteskår. Med muskler og bøffer bliver man en god cigar. Men at være en rigtig helt, det kommer indefra. Så husk at få det med. Det får du succes med. Ja, du skal blive ved med at gro. Ja, sådan, knægt. Jeg har et sidste bud på en helt. Det er dig. Før den der underverden gør krav på mig. Ja, så er det nu, knægt. Du er noget for sig. Kør den oven ud, så får du det gennembrud. Du er mit sidste bud, så nu det op.